der så vi lige, hvad der sker, hvis man spiser for hurtigt. Så kommer det bare op igen, når man tygte ordentligt anden gang. Men der er jo lidt konkurrence jo. Og den brune lap ser lidt bred ud. Men det er altså bare hund, det er ikke fedt. Det er muskler og knogler, og det er Magne. Magne hedder han. Den anden, det er Ali, og nu går hun, så Magne kom for tæt på. Farvel med hende. Magne har travlt, som I kan se.